velkommen til Wine Factory Video. Endnu en gang skal vi smage på vin, og det er jo det, vi så godt kan lide. Og nu kan jeg se, at jeg sidder, du måske og tænker, har de ikke altid det samme tøj på? Og jo, det har I helt ret i. Tobias ejer nemlig kun én skjorte, den er sort. Jeg ejer én skjorte, og den er lyseblå med hvide striber. Sådan er det at være fattigstuderende. Men ud over at snakke om mode og tøj, hvad skal vi så snakke om i dag, Tobias? Jeg ved ikke, fodbold? Hvad skal vi snakke? Ja, fodbold kan vi også sagtens. Men nej, jeg synes, vi snakker lidt vin. Lambrusco. Nu er der nogle allerede slukker for jeres player, men prøv at vente lidt. Lambrusco er mere andet end de her 20-30 kroners ting, som bliver lavet, eller man kan købe i supermarkederne. Var utrolig, kan man sige, boomet i 80'erne, 70'erne, 80'erne faktisk. Og blev selv solgt meget som det her bulkvin, de her, som sagt, 20-30 kroner. Mm. Her har vi et eksemplar fra Wine.dk, som igen har sendt os en af deres flasker, som vi skulle prøve at smage på. Den koster 79,5, altså 80 kroner, som man må sige er relativt dyrt for Lambrusco nu til dag, så det er i hvert fald en relativt høj pris for Lambrusco, end man normalt siger. Lambrusco bliver lavet på druen Lambrusco, og under den er der så selvfølgelig, jeg tror det er 60 forskellige undersorter under Lambrusco, men hovedsorten hedder Lambrusco. Man laver både tørre, halvtørre og søde Lambruscoer. De fleste af dem er den her sådan lidt mærkelige blanding mellem den tørre og halvtørre. Altså umiddelbart den tørre vin, der har så meget frugt, at man opfatter den som, som sød. Yes. Jeg har ikke smagt den i før. Det første, jeg bliver godt nok... Hold da om farve. Hold da om godt nok power på, er du så færdig. Er der en numre? Altså, det er helt altså selv skum, men nærmest lilla. Ja. Hvis du skal holde en Barbie-fest med dine veninder, så er det her vin, hvad jeg nu siger, at jeg har smagt på den. Det, altså, farven indbyder den virkelig til et eller andet helt vildt. Ja, vi skal måske hurtigt nævne, at producenten hedder Sanasi, og den her type lambrusco hedder Lambrusco Grasparosa di Castelvetro. Og skulle være en af de her halvtørstige. Mm. Så lad os prøve at se på det. Utrolig mørk i farven. Jeg vil sige, utrolig nærmest syntetisk i farven. Altså, ja. Jeg synes, det er utroligt, man kan få så flot en farve ud af vindruer. Altså, jeg har næsten lyst til at male min væg med det. Meget så altså, det er virkelig... Og der vil jeg sige, normalt når man sætter brusko i Nato og sådan noget, så det er sådan noget meget, meget rosé-agtigt. Det her det er nærmest ligesom rødvin, altså, der er mørkt. Der er puttet lidt kulsyre i. Har de haft en surdagsbil, man lige har det her, det er jo en DOC Lambrusco, og man kan sige, DOC Lambrusco, og nogle af dem laver faktisk på champagne-metoden, men ellers så er det det, vi kalder Chamat-metoden, altså det er på tank, meget af anden gang foregår. Ja. Lad os gå til at se vinen her. Altså duften, synes jeg, den dufter meget sådan lidt kunstig frugt måske, sådan lidt vingummier ud over det. Altså hvis vi nu... Selvfølgelig, det er også umiddelbart det, jeg har lyst til at sige. Det er selvfølgelig det negative at sige, at altså, det er kunstig frugt. Men jeg vil sige, det er meget frugtrigt. Mm. Det er meget stor frugt. Det er meget sødmefuld frugt i duften. Altså jeg synes bare, jeg føler sådan lidt, nu ved jeg godt, catches er de mere naturlige slik. Men, ja. Altså alligevel ikke naturligt, men det dufter sådan lidt af, når du åbner hos catches med en masse vingummi i. Ja, det synes jeg er fair nok. Altså den har det her sådan lidt halvsyntetiske præg. Mm. Lad os smage på det. Specielt mus. Ikke så stor fyldig mus, men alligevel sådan perlen, det er mere sådan frisante over det, som Lambrusco også skal være. Smagen vil jeg ikke sige til. Ikke noget jeg personligt er op at køre over på nogen måde. Nej. Ikke noget jeg så gerne vil drikke. Det er... Jeg kan godt forestille mig, at hvis nu hiver en supermarked, så Lambrusco ind ved siden af, så var det måske rigtig godt det her, men... Ja. Det vil også nok sige, at det er ikke noget, jeg nogensinde vil komme til at købe. Nej, det siger jeg så det hele, kan man også sige. Men altså, jeg vil også sige, det er ikke produktet... Det største problem, jeg har med det her produkt, det er nok, at det ikke er struktureret, det er ikke poleret, det er ikke... det er ikke det, jeg vil kalde... Hvad skal man sige? Ikke, altså, rigtig vin på den måde, at den her sådan lidt kunstige frugt, den overdøver ligesom det hele. Der er... faktisk så slutter den sådan... En lille smule tør, sådan fordi du kan stadig godt bruge den til mad, men det er sådan en mærkelig symbiose mellem dessertvin og sådan tør. Jeg har stadig sådan en anden poppige her med lidt lyserødt tøj, der skulle synes, det var et fantastisk produkt. Det vil så sige til tøsaftenerne derude. Ja, tøsaftenerne. Der er det, jeg skal bruge. Ja, 80 kroner, det er også. Lambrusco 80 kroner, fair nok. Se på farven alene, I er jo helt vilde med den. Ja. Så en rigtig tøsaftenvin. Skal vi give den anmeldelse?
Og jeg søger et point på. Må lige høre en gang, det positive vi har at sige om den her vin, det er, at det er en god tøsaftenvin. Ja, det hører vi ud i. Jamen, det er en god tøsaftenvin, det her. Altså, det er meget svært at finde noget at sidde og snakke om og sidde og fundere over. Det er ligesom frisk frugt, og så er den væk. Hmm. Eftersmagen er meget kort. Jeg lægger omkring 80 point, jeg lægger måske 78. Okay, jeg er lidt lavere, jeg vil sige 76, 75. Jeg er ikke særlig vild med det, men jeg vil sige, den vælger en tøsaftener. Ja, så det er det sidste ord. Præcis, det er super. Skål. Skål i gul og brunskål.